Om lidt er der noget andet. Om lidt er det sket, det som er sket. Om lidt har vi set hinanden. Om lidt er det midt på dagen. Om lidt bliver dagen ikke længere. Om lidt står vi foran en mur af eftermiddag. Om lidt er du holdt op med at være barn. Om lidt bliver dine tanker gennemsigtige som dårlig søvn. Om lidt bløder en sten. Om lidt er det heller ikke nu. Om lidt ejer du heller ikke tiden. Om lidt vil billedet sløres af sin hastighed. Om lidt er vi nået til ordenes grænse. Om lidt holder argumenterne op. Om lidt må vi hade eller elske. Om lidt må vi se at komme afsted. Og jeg synes efterhånden, at al den der teknologi, vi har til rådighed, den holder jeg selv meget af. Men jeg synes også, at den har ført os ind i noget, der minder om et digitalt helvede. På den måde, at vi kigger på de der maskiner meget mere, end vi kigger på hinanden. Og vi har meget svært ved at kigge på den verden, vi i virkeligheden har fælles. Men vi kigger mest på den verden, vi selv skaber. Fuck. Altså det betyder jo simpelthen, især hvis man nu sætter det sammen, altså gå hjem og knip din mor eller sådan noget. Og hvis man siger sådan noget alle andre steder end i Danmark, så vil man jo med rette faktisk gøre sig fortjent til at få et par på skallen. Men det gør vi ikke i Danmark. Og så kan man så spørge sig selv, hvad skulle vi gøre for at hæve niveauet og gøre det lidt mere behageligt at være i hinandens selskab? Og det, der kunne være sjovt, det var, hvis vi prøvede at sige de til hinanden, fordi så ville vi alle sammen blive lidt usikre og lidt kejtede. Og det kunne jo så være, at vi kunne give hinanden noget at grine af, i stedet for, at vi bare betragter hinanden som nogen, der står i vejen. Ud i trådet fra sit centrum. Hierarkier avler man ved trøjer og er fulde gennem ikke vinden og skyerne, der slipper sig en pukkel til. Teker og drengen indlagt. Nå, vi står på det yderste af KBH og gerne. Man myrder hinanden i Danmark, lægger hinanden rene forfølelser byen. Der skal forenes, det hedder at tænke det sande, at føle det skønne og at ville det gode. Det hedder videnskab og kunst og religion. Det hedder Middelgaard, Udborg og Asgaard. Det hedder det vilde og det milde og det snilde. Det hedder det ærlige, det kærlige, det begærlige. Det hedder det myndige, det yndige og det syndige. Og det hedder det frække og det frejdige og det fromme. Det hedder kirken, caféen, katakomberne. Det hedder ikoner og silikoner og kagekoner. Og det hedder radiovisen og skirofilmer og trænområdet. Lytternes ønskeprogram, så har vi Tivoli-området forleden. Man bliver så livlig af alt det Tivoli, og et godt humør giver livet kulør. Og du skal huske at vide at glæde dig i tide, for vi lever på lånt tid, og alt er vi troede gods. Og lige skjorten syes i det usynlige, og vi dør en smule hver dag. Nogle mere end andre. Så bliver døden i, så man bliver dødbider, død kedelig, død i svært. Så bliver man museums, mausoleums, fossildannende, fakse, kalkbrus, åndelig, mørkeværks, kridtvitte, hvidbom, dum, nekrofil menneske. Og hvad skal man så? Så skal man tage en bats på, hvor det står helt godt, har man det jo aldrig. Hvis der er nogen her, der er i godt humør, så er det deres egen skyld. Så man skal finde sin indre klovn og sige til sig selv, kom som du er, gå hjem som den klovn, du ikke vidste, du var.
Det er liderlighedens skæg, jeg barberer mig frem til. Hver gang en længsel tilbereder sin fristende dagligvarer med tålmodighed. Hun er faktisk ren og fuld som et 21. århundredes ærne. Du kan da sagtens vise mig vej. Og det vil gøre en hvilken som helst selvsikker vært godt på stikkerne. Hey! Er der nogen der vil have lidt mere på kærligheden? Du hører ikke hånd på mig. Du ved, jeg ville være løgner og ægteskabsrådgiver, om ikke jeg gad klatre den lille visdom her. Ned til en bundløs hånd, der piller barken af en gud. Lysende er vi i den lette bevidsthed og lyser endnu lettere endnu. Vi smelter følelserne af en by, vi bebor. Lande, verdener, besejlet i en grøn konvolut, der kastes ind af din lyst. Bliv hvor du er. Gå kun udenfor i den dræbende regn. Lyt til din lever.